Hej alle sammen. Og undskyld, hvis der kom meget musik i denne her video. Men det er fordi, at det skal der være. Bare være. Jeg håber ikke, at I kommer til at synes, at det er for meget. Men jeg håber også, at I kommer til at synes, at det bliver til en god vlog. Okay? Så jeg vil ikke sige andet end velkommen til min dejlige video. Oh hi folkens, oh hi folkens, oh hi folkens, hvor jeg er glad for at se jer igen, hvor jeg er glad for... Så. Ja. Det er rigtig dejligt at se jer igen. Den her vlog, jeg kommer til at handle... Den her vlog, den kommer til at handle om... Hvad kom den til at handle om? Hvad kom vlogen til at handle om? Nu har jeg glemt det! Nej, gud har jeg da ej. Jeg skal nemlig noget meget, meget specielt i morgen. Nemlig meget, meget specielt. Meget, meget specielt. Meget, meget specielt. Jeg skal i... Summerland. Ja, jeg skal til Summerland. Altså ja, jeg skal lave noget sammen med min bedste barn. Ja, bedste mor. Og min far. Ej, det bliver rigtig sjovt. Jeg glæder mig allerede vildt meget. Derfor skal jeg tidligt seng i dag. Men det bliver det hele værd, når jeg først kommer i Dyr Summerland. Ben. Så skal jeg også prøve det nyeste land. Bonnegas land! Rock. Så kan han lære det, den lille bunderøv. Han kan. Nu får jeg lyst til at se karate med det der... Har karate-slag. Jeg ved ikke, hvordan man siger det. Sig lige igen, så lader jeg lige, som om jeg gør det. Det gør, jeg tror bare, jeg hugger den af. Så. Ja. Min hånd fløj ikke af. Jeg gentager, min hånd fløj ikke af. Jeg skulle bare lade, som om det var sådan. Så ja. Hvor det lær. Hvor det svært at leve. Uden. Ja. Vent, jeg får også lov til at prøve. Juvelen. Til stille. Jeg får også lov til at prøve juvelen igen. Hvad med dine gæster? Jeg
har helt glemt alt om mine gæster. Så går lige selv med sit James Bond. Skrive hen og hen med gæster. Sige James Bond. Godt. To sek. Jeg skal lige hen min gæst. Kom nu bare ind. Ja. Velkommen til mit fantastiske sted. Har du nogle spørgsmål til alle dem derude? Til alle dem derude. Ja da, det har jeg da. Så er jeg skal komme på YouTube. Hej hej mor. Hej hej mor. Hej hej ja. Først. Hej til din mor. Hej din far. Jeg kan ikke til dig bare stille. Nå. Ja. Jeg har faktisk et spørgsmål til dig, så nu. Ja, nu optager jeg dig hele. Ja. Gå væk fra kameraet, sådan så jeg også godt kan være med. Ja. Jeg hedder Julie. Ja. Mit navn det er Julie. Og jeg er en fantastisk skøjteløber. Få dig et andet job. Ved du hvad? Jeg henter en af mine andre gæster nu. Så, væk med dig. Sammen, hvor vi så? Ja. Okay, hvad hedder du så? Mig. Jeg hedder Jeff. Nå, hvad så Jeff? Har du så nogle folkens, nogle spørgsmål til alle dem, der sidder og ser videoen? Ja. Kan I godt lide ost? Skriv det ned i kommentaren, om I godt kan lide ost. For det kan jeg godt. Men Jeff, kan du godt lide ost? Nej. Derfor vil jeg gerne høre om de der derude. For dem, som ikke kan lide ost, den kommer jeg til at elske og lide. Ja, for jeg kan jo ikke lide ost. Så. Ja. Ja. Lige glad med det. Nå, men du, min ven, har sagt nok. Du må godt gå den vej. Jeg mener, det går den vej. Okay. Jeg har haft rigeligt med gæster. Gæster. Men det, jeg ikke har haft, er... jeg kan tage køl. Det er for ondt. Hey Emil, du har stør. Og hvorfor er jeg det? Fordi du har slået en kvinde. Ej, må man nu ikke slå mere? Nå, så kom bare ind. Nej, min tablet! Nej!
til alle jer, som har stået den her fantastiske video, som jeg var med i. Og det er stadig. Hej hej. Nå. Uanset hvad, så blev Emil nappet af politi. Ja, det er ikke særligt godt. Men, tja. Hej hej. Jeg blev ikke nappet af politiet. Nej, det var bare for sådan på show, man. Ikke godt, man. Okay. Og nu siger jeg farvel på den ordentlige måde. Tak fordi I så med. Og nu skal jeg gå ud og smadre politi igen. Jeg blev ikke nappet af politiet. Men tak fordi I så med. Det er det samme. Bye bye.